Der blev gjort ren bord i sidste uge, for første gang i programmets historie, så jeg har tilladt mig at tage flag med i denne uge, bare for at fejre programmet om mig selv. En tilbagebetalingsprocent på 222%. Kunne man da bare lave det hver eneste uge, så ville det hele se en hel del anderledes ud. Men i denne her uge, der starter vi i Spanien med Sevilla mod Zaragoza. En søndagskamp. Det kniber for Sevilla på udebane, men på hjemmebane, så går det straks meget bedre. De har 5 hjemmesejre i træk, scoret masser af mål i processen. Omvendt, så går det faktisk et pommeren til for Zaragoza. De er uden sejre i deres seneste 11 kampe. De har kun fået 1 point i deres seneste 6 udekampe og har kun scoret 1 mål i den proces. De to hold mødtes i pokalturneringen i den her sæson, hvor Sevilla vandt 4-0 på hjemmebane. Det var 6. gang i træk, de vandt på hjemmebane over Zaragoza med en samlet målscore på 22-3. Derfor forsøger jeg at lave Sevilla til det sikre holdpunkt i den her uge til 1-40 for en indsats af 235 kr. Hos NordicBet. Så går vi til England, hvor det er gået helt af sporet for Stevenage, som tager imod Sheffield United på hjemmebane. Stevenage har tabt 13 af deres seneste 16 kamp. De har tabt 9 af deres seneste 12 hjemmekampe. Omvendt kommer Sheffield United uden nederlag i de seneste 7 kampe. De kæmper en hård kamp for at holde fast i en af de to pladser, der giver direkte oprykning. De har ikke indkasseret det eneste mål i de seneste 6 kampe. Og de har vundet 4 udkampe på stribe. Derfor tror jeg ganske enkelt, at de er bedre end Stevenage. Og spiller totalet til 1,95 hos Bet365 for 170 kroner. Så kommer ugens oddsmæssige største satsning. Det er den skotske Liga Cup finale, som finder sted på søndag mellem St. Mirren og Hearts. Og ufattelig nok, så er det rækkens nummer næstsidst og tredje sidst, som mødes i en pokalfinale. Det ser man ikke ofte, så det siger sig selv, det er en kæmpe kamp for begge to, og det er en kæmpe triumf at få en pokal ud af en så forholdsvis skidt sæson for begge parter. Derfor tror jeg, at det bliver et meget tæt opgør, og bakker det op med, at Hearts i såvel kvart som i semifinale måtte igennem forlænget spilletid og straffesparkskonkurrence for at sikre sig adgang til finalen, og St. Mirren i kvartfinalen ligeledes måtte igennem straffesparkskonkurrence. Så begge er altså bekendt med meget tætte kampe i pokalturneringen i forvejen. Derfor tror jeg, at finalen ud i forlænget spilletid og satser på krydset til odds 33 for en rund 100 kr. Hos Ladbrokes. Det var alt i denne uge. Ha' en god weekend.